Perlestrik består af en ret, en vrang, som forskydes, når man strikker det. Så hvis man går ind og ser her, her har jeg en vrangmaske. Man kan se, at lykken ligger der. Og bagefter har jeg en retmaske. Og en vrangmaske og en retmaske. Så det man sørger for, når man strikker, det er, at man forskyder dem for hver pind. Det er ens på retsiden og på vrangsiden. Så det ser også sådan her ud på vrangsiden. Når man skal strikke, skal man tænke, at man skal strikke det modsatte af, hvad masken var strikket før. Så her er der strikket en ret maske, så nu skal jeg strikke en vrang. Her er der strikket en vrangmaske, så nu skal jeg strikke en ret. Og her skal jeg strikke en vrang. Her skal jeg strikke en ret. Her skal jeg strikke en vrang. Så jeg gentager en vrang, en ret, en vrang, en ret, en vrang og en ret. Perlestrik kan fint bruges til en kant. Den er bare ikke elastisk, som ribkanter er, men den kan blive meget fin at bruge som en kant.